far vil du have? Ja, fuldstændig lige meget. Så bliver jeg stående her. Ikke fordi der er farvebind. Jeg vil lige have det farve. Ja, okay. Ja, lige. Så får du lov at lægge ud. Er vi enige? Ja, det er vi enige. Ja, ja. Det er jo en anden, jo. Det er vi enige. Jeg lader mig tælles på. Så er der om, at kan jeg få en kugle at spille med? Nej, det er faktisk jeg ikke. Skal ikke have nogen undskyldninger. Vil du lige rundt på dem? Tak. Nå, ja, ja, okay. Der er ikke nogen, der følger jeres møder. Seks. Ja. Ja. Og skidt. Ja, der er jorden. Ja, det er også. Ja. Det er ikke noget. Du står nede på de brede. Six. See.
4. Undskyld, hvis den kommer. Vi ordner den gang til i hvert fald. Hold da kæft, mand. Ja, ja. Hvor er man skulle spille lodse ud af? Six of two. Lidt dumt det, ikke? Jo. Når man ikke kan styre lortet alligevel. 34. Man er for god. Stor. Ikke 34. Jeg skulle aldrig have set mig spille, så tror jeg også, jeg er god. Ah, så skulle jeg nok også lige have kigget lidt bedre. Som nul. Hidden.
22. Var den? Ja, ja. Lytta. Thank you.
32. Hvad er det, vi ses? Jeg har sgu tønder på, det vidste jeg jo godt. Nå. 38, siger jeg ikke. Synes du, du kunne være lidt bekendt? Nej, men den gjorde heller ikke det, jeg godt ville have haft, så jeg havde ikke regnet, at du skulle lægge den. Ej, det er ikke rigtigt, mand. Det har jeg gjort så mange gange. Ja. Var det streng? Jo. Der er også nogen, der er kærespiloter. Ja. 8. Det er mig. Ikke begge dele på en gang. 22 til jer, ikke? Det
4. Rigtigt. Hold op med det pis. Ja. Så. Talk to you. Six. Okay.
der for mig. Det sagde jeg ikke skulle. Ja, det er jo tungt til at prøve at ramme spidsen, ikke? Thank you.
24 tom. Det kan du godt bevises. Jeg tør ikke at tage den. Nej, det skal du heller ikke. Det er ligesom min opgave. Nå, jo. Men det var ikke det. Det var nok det, han mente. Nå, det var det, han mente. Okay, jeg siger, det var nok det, han mente. Men jeg skal videre på den. Ja. Nå, jeg tror ikke, jeg var bange for at komme til at tage den anden. Jeg troede, det var, at du skulle tage den med dig. Ja, det kunne jeg aldrig finde på at okay. spørge om. Der er kun en, der bestemmer lidt af mig. Ej, nu må du sgu holde op. Ja, det var bare næste gang ind. Ja.
dig til, ikke? Ja, så godt spillet, Erik. Varer, der ja, men det er kommet og lavet tre streger i træk, så det er dommerens skyld. Ja, det er det. Hold da.
så efter det, du så det her. Ja. Så bliver jeg i hvert fald stående. Det var bare lige nu. Jeg tror så, at det er meget, der er taget med. Jeg er så glad for at se sig på det her bord. Nu gør jeg det kraftedme igen. Når jeg kommer derned, det bliver så efter. Ja.
engang undskyld, det er ikke meget. Ah, undskyld for oplægget. 24.22. Thank you.
streg. Kom nu. Nej, den gør ikke. Det er noget igen. Nej, den retter sig op. Den skulle den heller ikke gerne kunne. Okay, den var flyttet. Så stop mig. Nu er der sådan. Den bliver ramt på den forkerte side, så det er så fucking på det. Jeg skal have den ud om alt sammen her. Jeg skal bare overbevise mig selv om, at jeg gør det rigtige. Det er jo ikke teori, vi forstår, skal man? Hvad siger du? Den skal vel i teori, vi forstår. Ja,
Nej, 2-2. Men lad os, så kommer der på de fleste bord. Det gjorde så ikke. Six. 10. Ja, så løb, så det gør ikke så meget. Der rammer jeg den endelig. Ja. Der er ikke styr på den røde. 4 tank. Du er første gang? Jo. 24.
klap. Man vil hurtigt tage at dømme, at det kom, ikke? Det var så rigtigt. Thank you.
6. Så gør jeg det også lige. Den der, den kommer der aldrig nogensinde. Nej. Thank you.
Gud, den tør ikke lige at smide den. Ja. 46 til tavlen. Så ville det være første gang, jeg har haft det til. Har du kontakt igen? Jeg gider ikke mere. Jeg kan ikke til. Hvor er det til? Fire. Første gang, ikke? Ja.
den er ikke rundt før. Nej. Ja. Ja, ja. Nok. Streg til den. Nå, jeg får da masser af rabat i dag. Fire. Det gør jeg bare ikke, det der. Fuck, hvad er det fucking dumt? 16. Så. Ja, det er vigtigt. Jeg har ikke engang fået en rødt spørgsmål. Yeah.
alligevel ikke, du har fået givet skæft nu. Der er simpelthen bare en fucking skid helt meget i dag. Hvordan fanden kan man lave den så prøve? Den er en kilometer fra bunden. Stræk det sammen. Og ind op. Pis. Det var godt. Stræk det sammen. So. Det er ikke fordi det går så godt med min oplæg. Sorry.
siger noget, du ikke mener. Jeg sagde også, selvom jeg ikke mener det. Streg til Ej, for helvede, hvordan kan jeg ramme den så tynd? Sorry. 14. Til Tom. Jeg ved ikke, hvad jeg kan ramme den. Nej, men altså, det er da helt ikke. Jeg har lige sat en. Den satte jeg bare for hårdt. Til Subal, vi får kort. Subal. 3 til. 2.
klog sæson. Nej. Skal vi så være heldige at få et rødt? Ja. Så var det. Hold da kæft. Fire rigtige griser. En rigtig gris. Hvorfor i fucking helvede skal man altid derned? Og ja, det får jeg ikke en flot band, jo. Nej, men for helvede, det skulle sidde første gang. Hvor ramte jeg? Hold da kæft, mand. To. Nej, den tog også lidt. Jeg ved, den ind på kejlet. Hvor klar vi to ikke særlig gode venner os to, vel? Så må jeg give dig en øl bagefter. Det gik rigtig godt, indtil vi skiftede dommer. Okay.
6. Mange 16. Det er simpelthen løgn. Spejl til Tom. Seks. Køen, Erik. Seks til Erik. Ja. Ja. Mange 16. Tik.
14. To point, to point. Det er det. Jeg har haft det med kunden. Det er det. Tak, ja.